Her på Hirtshals Yard har vi en forhåbning om at kunne vokse og vækste og få flere arbejdspladser i gang. Det kræver en forretningsplan, hvor vi får nogle eksperter ind, og det har Scale-up-programmet givet os mulighed for. Jeg drømmer om, at vi kan udvikle vores virksomhed, så den kan komme op i en ny liga. Og det kræver, at vi får nogle dygtige mennesker ind fra Scale-up, som kan hjælpe os med at se på tingene fra en anden vinkel, og eventuelt hjælpe os med finansiering i forhold til nogle kommende store projekter, vi gerne vil have ført igennem. Scale-up giver mulighed for at udvikle netværk inden for den maritime branche. Jeg regner og håber på, at det netværk kan styrke vores virksomhed i fremtiden, når vi skal løfte opgaver for kunderne. Scale-up-programmet har givet os muligheden for at løfte os ind i en ny liga i erhvervsbranchen.